Så stor er muren. Og her ser vi så tv-tårnet, som er 368 meter højt. Og hernede så ser vi så Rodes Rådhaus, som er i Rådhus. Ja. Vi sidder her på under den Linden og spiser is i det kølige vejr. Og nu er vi ved Brandenburger Tor. Nu sidder vi ved Rigsdagsbygningen, hvor der er 1 milliard mennesker i kø, og det er begyndt at småregne. Vi står nu ved Rigsdagen, og det var her den tyske regering de holder deres topmøder, og det hele foregår meget hemmeligt. Og det er meget sikkerhedsagtigt, når vi skulle igennem sådan en flyvemaskine-ting. Security. Og så skulle vi også disciplineres ind i den der kugle der. Men vi kom ind ad en dør, og så kunne vi lukke ind, og der kom der sådan noget disciplination ind. Det er sandt løgn. Det gør der. Ja, vi er på Sankt og står her ved slottet og kan se haven herude. Og det er slot, som betyder uden bekymring for fransk. Uden bekymring. Ja, har også vældig fredeligt. Og nu er det videodagbog fra busrundfart. Jule, kan lige komme ud? Jo. Og det er skide koldt, og vi er mega trætte. Nu er vi så ved nogle beton. Se en jøde! Der var en væg. Betonpæle, som faktisk er ret høje.